Iben Anner Jensen, du havde den ære at blive fuglekonge i 2006. Hvordan var det? Det var en stor dag. Jeg blev meget beæret over det og meget overrasket. Og det tror jeg, alle, der har været fuglekonger, er blevet og har været. Hvorfor? Fordi man skyder ikke for sig selv. Man skyder for en anden, som man ikke kender. Det er systemet i fugleskydningen. Men når man så er blevet fuglekonge, så får man også den ære og skal få komme med en fugleskydningsskive. Ja, det er jo både en ære og en forpligtelse. Og jeg var slet ikke i tvivl om, at jeg skulle have fat i Jeppe Drews, min gode ven og også fugleskydningsbror, der er kunstmaler, og som har malet en masse portrætter ude fra Jyllinge. Og han sagde top til opgaven, og jeg sagde, at jeg ville foretrække et motiv, der ikke havde noget med mig selv at gøre, men havde noget med ånden i fugleskydningsselskabet at gøre, og man kunne finde nogle symboler. Og det var jeg faktisk ikke længere om at finde. I det symbolerne, det var Dannebrog, det var Domkirken, og så var det Dronningen. Og det er de symboler, som jeg føler er helt både op i tiden, men også har været det altid i fugleskydningsselskabet, at man laver et samklang af en eller anden symbolværdi, der knytter os sammen i et fornuftigt og et loyalt og dejligt fællesskab. Så det var de tre ingredienser, der indgik i min skive. Og det blev fanen? Det blev fanen, det blev Dannebrog. Ja. Dannebrog har en central rolle, når vi snakker fugleskydningsselskabet. Dels har vi Dannebrog i front, når vi går gennem byen, men vi starter fugleskydningen på det sted, nu er det i håndværkeren, tidligere har det været på Prinsen og andre steder. Men vi starter med flaghejsningen, og der synger sådan 120 mandfolk, så man kan høre det helt ned til Ringsted næsten. Der er ingenting, der maner. Rygårds dejlige melodi. Og det gør vi hver gang. Det var årsagen til den ene. Og den anden, Domkirken, historieskrivningen bag byen, i det fugleskydningsselskabet er jo en gammel institution, ved du. Og jeg fandt det naturligt, at det nu er Roskilde, og vi føler os meget knyttet til det, at den også indgik i motivet. Og det tredje? Ja, dronningen, hun måtte vente til, jeg takkede under middagen, og der skulle jeg holde en tale for hende, og det gjorde jeg så. Og jeg havde kun et enkelt minus på hende, fordi hun umiddelbart forinden havde lavet en lille skævert, synes jeg. Fordi hun havde underskrevet en lov om røgfri lokaler. Men ellers så holder vi utrolig meget af hende og sætter hende utrolig højt. Så var treenigheden ligesom på plads. Selve symbolet, der er i fanen der, kan du sige noget om det? Det har jeg, fordi jeg er gammel Kalundborg-dreng. Og i Kalundborg, der skulle alle drenge med respekt for sig selv spille hockey på græs. Og det kom jeg også til. Og symbolet her er fundet på den første plakette fra det vundne Danmarksmesterskab i 1953. Og jeg nåede at få en hel del mesterskaber efterfølgende holdt op. Først, da jeg var 40 år. Hvad betyder det for dig at have fået at være fuglekonge? Det betyder dybest set ikke ret meget, fordi det beror på et held. Men som jeg sagde til min kone, da jeg skulle fortælle hende, at jeg var blevet fuglekongen, så sagde jeg, så er du helt sikker på, at den inskription, der er på fugleskydningsskiven, den er mere holdbar end den inskription, der kommer på en gravsten. Fordi det er underkastet Nationalmuseets opbevaringsregler.